Hej, her kommer svar på de spørgsmål, jeg fik den 7. oktober, hvor jeg var i Haderslev. Her står der spørgsmål. Har du nogensinde haft svært ved at finde og holde ved i din egen stemmeidentitet? Med venlig hilsen, Linda. Ja, det synes jeg ikke, jeg har. Altså man kan sige, inden jeg begynder at doppe, har jeg jo levet i 30 år med, hvad kan man sige, kun min egen stemme. Og det her med at lave stemmen om er ligesom en leg. Så jeg synes ikke på nogen måde, at man kan sige, at efter jeg begynder at doppe, så har jeg haft sværere ved at finde tilbage til mig selv. Når man sidder og dopper, så sidder man jo og taler med den her stemme, man nu skal lave, eller flere stemmer. Men indimellem har man jo hele tiden en dialog med sin almindelige stemme, med tekniker eller instruktør. Skal jeg tage den igen? Skulle jeg ikke råbe lidt mere? Og så videre. Så man er ikke kun stemmen. Man skifter hele tiden. Man er hele tiden bevidst om, det her, det er en leg, det her det er et arbejde. Så jeg må sige, nej, jeg synes ikke, jeg har haft problemer med identitet. Så står der her, hvor svært er det at blive stemmeskuespiller i 2025? Og det er et spørgsmål fra Silke, så står der som drømmer om at blive stemmeskuespiller. Ja. Det er et arbejde, der kræver en stor håndværksmæssig, hvis I spørger mig, kunden. Og derfor er det min tese, at man skal ind og lære håndværket at spille teater, at give figurer liv og sjæl. Man skal tro på dem, og det kan man starte med at øve ved at melde sig ind i et amatørteater, eller begynde at arbejde med teater i det hele taget. Og så søg ind på en scenekunstskole, dem har vi 4 af i Danmark. Man kan gå ind på nettet og læse, hvordan man gør. Se om man kan komme igennem. Det er et nåleøje, men hvis ikke man prøver, så sker det jo slet ikke. Det vil jeg råde folk til, eller dig til, Silke her. Og så, når du er færdig med at tage din uddannelse som skuespiller, så tager du et kursus i at lægge stemme til tegnefilm. Og så vil det vise sig, om det er noget, du har talent for. Det er i hvert fald, kan man sige, den vej, jeg er gået, og det er nu også den, jeg anbefaler, som jeg synes, at de fleste af dem, der dopper, har gået. Med mindre man har været så heldig, kan man sige, at komme ind og begynde at doppe, når man er barn. Så lærer man det på den måde, og så er det noget, man har med sig resten af livet. Så spørger Sylvester, har du tænkt dig at gå på pension? Både og, fordi rent teknisk så går jeg på pension her faktisk i den her måned. Jeg indspiller det her i marts måned, og jeg fylder 67, og det er min pensionsalder den 7. marts. Så det gør jeg, Sylvester, men det gør jeg så alligevel ikke, fordi jeg har ikke tænkt mig at holde op med at arbejde som stemmeskuespiller eller som skuespiller i det hele taget. Jeg er ikke på den måde nedslidt af mit arbejde, så jeg vil med største fornøjelse blive ved med at lave mine figurer, mine stemmer, så længe jeg kan. Og også gerne dukke op i noget andet skuespil, hvis der er nogen, der mener, de kan bruge mig til det. Så står der her, får vi dig at se med Luftens Helte igen? Og så står der magasinet Odense. Og det er, ja, hvad står der her? Med venlig hilsen Lonnie, måske. Jeg ved det ikke, men du ved det sikkert selv. Og Luftens Helte, for dem, der ikke lige måtte vide, hvad det er, altså det er jo selvfølgelig den her Disney tv-serie, som jeg var med til, og hvor jeg synger introsangen, eller er med til at synge den, ikke? Bum, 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 og så videre. Luftens Helte er jo også, og det er jo det, spørgsmålet går på, en gruppe unge, entusiastiske mennesker, der med stor fornøjelse og liv og sjæl, og jeg har været til deres koncerter et par gange, virkelig, virkelig fængende og forrygende spiller Disney-musik. Spiller og synger. Jeg har været med som gæst, og der er også planer i fremtiden om, at jeg skal dukke op igen. Så jeg kan svare ja. I kommer til at se mig sammen med Luftens Helte, hvis I køber en billet. Det skal nok blive annonceret, når det sker. Jeg er vild med den måde, den begejstring og den glæde, de spiller Disney med musikken fra både tv-serier og film. Det er forrygende, og så er de rigtig mange på scenen, så det lyder altså virkelig, virkelig godt.
Så står der her, hvorfor oversættes videospil som regel ikke? Og der er ikke nogen afsender på. Jamen altså, dengang i 90'erne, hvor der begyndte at komme videospil, der var det jo en regel nærmest, at hver gang vi havde lavet en film, som Hercules, så kom der et spil, Græsrødderne osv. osv., og det skulle også dobbes til dansk. Der gjorde vi det. Og så er det jo ellers et spørgsmål, man må stille kunden, den der udgiver spillet. Fordi vi der dopper, vi sidder klar. Man kan bare ringe til os, og så skal vi nok gå i studiet og lave gode stemmer til de her spil. Men det kræver jo, at kunden er overbevist om, at det vil være en god idé økonomisk. Det er ikke helt billigt, så man skal sælge mange spil, tænker jeg. Og så er der måske også en idé om hos nogen, i hvert fald nu, i de tider, vi lever i nu, at flere og flere af spillerne, de er rigtig gode til engelsk, fordi de har siddet og lyttet på meget engelsk. Så på den måde er det måske noget, man gør sjældnere, end man gjorde engang. Jeg synes, det var fedt, dengang man dobbede rigtig mange spil, og har selv været med på flere af dem, og haft en fest med at indspille både Sly Cooper og General Quark. General Quark, jeg er jo en meget stor og modig soldat, general faktisk, ja. Jo, så vi skal spørge kunderne, eller skrive til dem og sige, kom nu, dop lige nogle flere spil, fordi det er faktisk dejligt at have det på dansk. Så står der her, kunne du finde på at grave i dansk dubbing og finde folk, som dobbede før du gjorde? Dubbing dengang var vild. Troldspejlet har afspillet et klip, som lød helt absurd. Jeg kan bare ikke huske, hvem det var, eller hvad det var, skriver Stefan. Ja, jeg kunne da godt finde på, måske på et tidspunkt, at gå ned i dansk dubbing-historie. Jeg synes bare, hvis man finder den podcast, der hedder Med Dansk Tale, så er der altså nogen, der har lavet en rigtig fin podcast, hvor de faktisk gør det. Går helt tilbage og siger, hvornår startede man med at dobbe? Hvad var nogle af de første dobbinger? Hvem var det, der dobbede dengang, og hvordan gjorde man det, og så videre. Så jeg vil virkelig anbefale, at man går ind og finder den podcast, der hedder Med Dansk Tale, hvis man vil dykke ned i dansk dubbing-historie. Så må vi se, om jeg også gør det på et tidspunkt. Lige nu har jeg travlt med at fortælle om alle de film, jeg selv har været med til at instruere eller lægge stemme til. Så skriver Noel, hvad er en god instruktør for dig? Og hvad er du selv opmærksom på, når du selv instruerer? Tusind tak for et mega fedt foredrag. Det er så spændende at høre om din rejse og hvordan det hele startede. Og så venlig hilsen. Jamen, en god instruktør er jo den person, der forstår at få enhver skuespiller, der kommer ind, eller sanginstruktør, enhver sanger, der kommer ind, eller enhver komiker, stand-upper. Det menneske, der er i studiet og skal levere indspilninger af replikker eller sang, der skal instruktøren skabe et kreativt, varmt miljø. Altså et rum, hvor man får lyst til at lege, hvor man ikke føler sig presset, hvor man føler, at der er oceaner af tid til at lave replikken eller sangen fuldstændig, som den skal være. Og som formår at instruere den person, der står inden for en mikrofonen, lige præcis sådan, som den person gerne vil instrueres. Der er nogen, der gerne vil høre replikken et par gange, før de giver et bud. Der er andre, der ikke vil høre den for mange gange. De vil gerne på med det samme. Altså finde ud af, hvordan får vi dig til at shine mest muligt. Og så selvfølgelig være rimelig hurtig, når man har hørt et take, sige, den var god, jeg kunne godt lide starten, der manglede lidt i slutningen, der tror jeg, han bliver mere ked af det. Prøv lige at tage den igen. Korte beskeder. Der var en, der sagde, en god instruktør siger aldrig mere, end der kan stå bag på et frimærke. Det er fordi en lang tale om, hvad du skal gøre, når du nu tager replikken igen, det gør, at man simpelthen bliver mere forvirret derinde. Jeg har jo selv stået der mange gange. Så en kort besked, super godt, tag den lige igen, hvor du råber lidt højere. Fedt det der. Prøv lige at gøre ham endnu mere vred. Vi skal lige se, om det kan lade sig gøre. Og så er man på. Hele tiden små korte beskeder, gør det lige igen. Eller super, vi går videre til den næste. Så man hele tiden har den der fornemmelse af at være på, og
Man står ikke og, hvad kan man sige, dør foran mikrofonen, fordi der er en pause, eller instruktøren skal lige tænke. Hvis jeg er i tvivl, så vil jeg hellere sige, jeg er i tvivl om, vi har den. Kan vi lige prøve at høre den amerikanske? Som regel amerikanske, den originale. Okay, lad os lige høre den, vi lige lavede. Okay, hvad siger I? Så kan jeg godt finde på at lægge det ud til mine teknikere, til skuespilleren selv. Og så er det måske skuespilleren, der siger, jeg har godt tænkt mig at tage den igen, for jeg synes, jeg har hørt noget, jeg ikke var opmærksom på før. Okay, gør det. Eller teknikeren siger, jeg tror, det handler om, at han simpelthen ikke taler så højt her. Eller, jeg tror simpelthen, at vi skal arbejde med den første halvdel af replikken. Jeg tror egentlig, at sidste halvdel er fin. Altså, vi er 3 mennesker, der arbejder i studiet, og jeg er ikke sådan en gud. Men det er selvfølgelig mig, der har det endelige ansvar. Det er mig, der siger, nu er den der, nu går vi videre til næste replik. Vi kan ikke bare blive ved og blive ved og blive ved. For vi har ikke oceaner af tid. Men det må gerne føles sådan, når man står derinde. Det tror jeg var svar faktisk på begge de her udmærkede spørgsmål om instruktion. Så står der, og det er Anne Mette, der spørger, var der en stemme, som voldte dig flere udfordringer, end du regnede med? Det er sjovt, når man laver en stemme, hvis man har været til stemmeprøve, så har man fået en lille smagsprøve på, hvad den stemme skal, og hvor vred den er, eller hvor meget den råber, eller hvor hurtigt den taler, hvad det er. Og som regel, når man har lavet stemmeprøven, har man en idé om, kan jeg klare de her forskellige udfordringer? Men der er selvfølgelig også nogle gange en bifigur måske, som har 40 replikker, som man er blevet kastet til, uden at have været til stemmeprøve, og de kan jo godt nogle gange overraske. Man starter måske med nogle replikker, der lyder sådan stille og roligt, og det er en venlig figur. Det kan være en hemmelig skurk måske, som så lige pludselig i slutningen af tegnefilmen begynder at tale på en måde, hvor man bliver fuldstændig overrasket. Så på den måde er der sjove, vil jeg sige, udfordringer ved roller. Det er faktisk noget af det, der er det sjove ved at dobbe. Det er det her med, at der er noget, man hvad kan man sige, føler sig på hjemmebane med, og så er der hele tiden de her ord. Kan jeg lyde sådan? Kan jeg lyde troværdig som en, der falder ned fra et højt bjerg og lander i en høstak? Hvordan lyder det? Sådan nogle ting er der jo masser af opgaver i tegnefilm. Der kan være stemmer, der er udfordringer, men enkelte gange har jeg oplevet, at jeg har måttet sige, prøv at høre, nu forandrer stemmen sig så meget, så jeg tror, vi skal finde en, der har en endnu dybere stemme end mig, til at lave den her figur. Og så finder man ud af det. Men det er meget sjældent, vil jeg sige. Som regel løser man opgaven så godt man kan. Sidste spørgsmål, og det er sørme med hilsen Emma fra Gråsten. Det er jo den by, jeg kommer fra. Så moin til Emma fra Gråsten. Jeg skal nok læse spørgsmålet op på rigsdansk. Hun spørger, hvorfor stemmer de danske stemmer og de danske undertekster ikke altid overens? Stemmen siger én ting, men teksten skriver noget andet. Og Emma, det er også noget, det jeg selv, det må jeg indrømme, irriterer sig over nogle gange. Jeg har i løbet af min karriere, mit arbejdsliv, forsøgt, om jeg kunne gøre noget ved det, men det lykkedes ikke. Se, det viser sig jo, at når vi dubber, så er vi ligesom en del af processen med filmen. Vi har vores egne oversættere. De skal oversættes, så det passer til mundbevægelserne. Replikkerne skal være lige så lange, helst, som de amerikanske, nogenlunde i hvert fald. De skal give mening, de skal være mundrette. Og nogle gange, når vi så er i studiet, laver vi om på nogle af dem, fordi skuespilleren hellere vil sige noget andet. Samtidig med, at vi laver det arbejde, så er der et tekstfirma, og det er et andet firma, som har fået til opgave at lægge tekster på filmen. De kan ikke vente, til vi har lavet vores arbejde, så kunne de jo i princippet lytte på de danske stemmer. Hvad siger de? Det skriver jeg lige i teksten. De leverer deres arbejde, ligesom vi gør, så de kan nå at komme i biografen, eller hvor det skal være. De lever jo af at oversætte, og som de siger, jeg har talt med nogle af dem, de siger, jamen vi er jo ikke begrænset af mundbevægelserne. Vi kan jo nogle gange oversætte det mere præcist, end I kan, for I har kun 5 stavelser, men vi har jo en hel linje. Så de er ikke interesseret i at skrive det, som vi siger i dubbingen. Det vil i virkeligheden på en måde let være at tage deres arbejde fra dem. De er lige så ærekære, som vi er med deres arbejde, og de synes, den her replik, den skal oversættes sådan her,
på dansk. Og vi har så truffet et andet valg i dubbingen. Jeg kan ikke se, hvordan vi skal ændre på det, medmindre at vi siger, når vi har dubbet filmen, så sætter vi nogen til at tekste ud fra dubbingen. Men jeg ved, at dem, der så arbejder i tekstfirmaerne, det vil de jo blive meget, meget kede af. Og vi kan ikke omvendt bruge deres oversættelse, fordi tit vil replikken være for lang, for kort, den vil ikke passe til mundbevægelsen osv. Indtil videre kan jeg ikke se nogen løsning andet end at sige, det er sådan, det er. Og nu håber jeg, at du er lidt klogere på, hvorfor det er sådan. Det var slut på spørgsmål og svar fra Haderslev. Tak til jer, der kom der. Det var en rigtig hyggelig aften.